Når man taler om basale færdigheder, så har man tit den forestilling, at, at der ligesom er et fundament, noget basalt, som man skal have på plads først, og så kan man bygge ovenpå. Så har man ligesom sådan en husforestilling, så man bygger fundamentet, og så væggene, og så loftet. Det, der faktisk kommer til at ske, det er, at man, når man først er nået op til, taget, jamen så er det forvitret fundamentet, som man starter, fordi man glemmer det, som man, som man lærte i starten. Sådan er det for eksempel i dansk, hvor vi har grammatikundervisning fra tidligt i skoleforløbet, og så lærer man grammatik, så går der noget tid, så kommer man i mellemtrinnet, så lærer man noget nyt grammatik, eller det samme grammatik, fordi man har glemt det, og så kommer man i overbygning, og så har man igen glemt det, så lærer man det igen, så kommer man i gymnasiet, så skal man igen lære det, kommer man på læreruddannelsen, og så skal man igen lære det. Fordi at man ikke rigtig har noget at bruge det til, og fordi at så er hjernen så smart, at den sådan set bare smider det ud, som man, troede, man havde lært. Så vi spilder en hel masse tid, og så er det enormt kedeligt, både for læreren og for eleverne, at lave de her ting. Vi skal arbejde med ting, som ligger os på sinde. Det behøver ikke være noget, som vi vidste lå os på sinde, men vi skal sættes i situationer, hvor det lige pludselig kan engagere os at arbejde med noget. Og i den situation skal vi opdage, at vi har behov for noget, eller vi skal lige have lært det og have behov for det, sådan så vi kan bruge det. Det vil for eksempel sige, at altså, hvis det er udregning af cirklens areal, så er det meget smart lige at have lært om det i sidste uge, hvis vi skal bruge det, når vi så skal finde ud af, hvordan skal vores basketballbane for eksempel se ud.